Ja, den var 14 et eller andet. Jeg kan ikke huske, at det var 14. Og hun er så fin. Min Perla, hun minder helt vildt meget om hende der. Det har jeg tænkt lige siden jeg faktisk, ja, hun blev født. Perla, det er den Det, nej, det er, Nå, det er den. ja, kappen. Det er noget op ad bakke. Ud her, og så kører vi til venstre.